Jeg er i position, chef. Godt, min dreng. Han står med et rødt ringbind. Mona, vi skal have røde ringbind. Jeg har sendt et billede, chef. Mona, vi skal have flæsk. Stik flæsk. Vil du også tættere på hemmeligheden bag Aubos succes? Så kig ind i din lokale Aubo-butik til åbent hus, eller tjek Aubo-filmen på aubo.dk. Jeg tror, jeg er tæt på nu.